I dag er det altså lørdag den 15. april, og det er en mega spændende dag i dag, fordi det er første vlog i min flytte-vlog. Fordi jeg er flyttet ud sammen med Emil den 1. maj. Det bliver mega spændende. Og i dag der skal vi ud og hente nogle ting. Vi har bestilt IKEA, i Imerco, og jeg tror vi skal forbi Ilva. Og vi har bestilt alle de her små ting, men vi mangler stadig sådan noget som bord og stole. Vi skal ud og kigge lidt. Jeg har fundet en mega lækker lejlighed i Aarhus, så jeg flytter til Aarhus. Og nu skal jeg endelig bare køre til Aarhus og hente Emil, og så skal vi bare på farten. Så har jeg fundet Emil. Men vi skal hente en pakke fra Imerco i en nærboks herovre tæt på, og så skal vi i IKEA. Der er du til at flytte ud. Ja, det gør jeg. Jeg ved ikke, om jeg glæder mig til at tage IKEA. Hvorfor? Så er vi ankommet til IKEA. Vi skal have mad. Og sådan en trælskur. Skal man gå med den? Skal vi ikke gå med den? Det er sådan her. Ja. Jeg har ikke langt nok arbejde. Den her shotglas er pænere. Nej, det er ikke det, vi diskuterer om. Det er fordi, hun vil købe 12 snapseglas. Hvorimod jeg vil købe 6 og 6. Prøv at se, det har jeg ikke. Der kan være 5 centiliter i, der kan være 4. Så der er det mere passende. Det er de meget pæne. Vi tager dem her. Vi skal have den der reol til badeværelset, så vi kan have håndklæder og sådan nogle ting i. Ikke også? Så tager du sådan en med sort klistermærke på at bruge den. Den er til tyde. Den gider jeg ikke have. Nu skal vi tage. Okay. Så vi købte sådan en kagefad. Det har vi brugt før. Med en dårlig business der. Men det er jo også den der reol. 87 kroner. Jamen til en app, tror jeg. Skal der have madbrud? Hvad skal du have? En hotdog. En hotdog? Jeg skal også have en hotdog. Så har vi fået alle vores bestillingsvarer. Så det er jo super brudt. Så det gør man pakke. Så har vi fået pakket bilen med alt muligt gejl her. Nu skal vi i Ilva, og så skal vi i Jysk bagefter. Prøv ikke din numse igen. Står filmen. Hvor er vi henne nu? HMH. Ja. Det er meget dyrt. Ja, nu er vi færdige med at være i butikker. Vi har lige været i HMH, Søsterne Grene, Sinderup i Imerco. Og nu skal vi hjem. Vi har fyldt bagagerummet op med ting, og vi skal hente den i Imerco-pakken. Og så er det hjem. Så har vi lige hentet den her pakke fra Imerco. Så ligger alle vores flyttede ting her, og jeg har en masse hjemme med mig også. Jeg er så småt i gang med at pakke nogle af mine køkkenting og sådan lidt forskelligt. Jeg har samlet over tiden ned i nogle kasser, og det er basically egentlig bare vinglas og sådan noget og ting til køkkenet. Så mangler jeg bare hele mit værelse, fjernsyn og alt mit tøj skal have sorteret en af de her dage. Og sko skal have sorteret. Men jeg er i hvert fald gerne med at pakke ned lige nu i nogle kasser, men shit, man bliver lidt træt af det. Altså sådan hele tiden bukser ned og rejse sig op. Og så jeg holder lige en lille pause, og så går jeg nok i gang igen på et tidspunkt. Jeg er gået i gang med at sortere mit tøj, og det er det en masse tøj, jeg ikke skal have. Jeg har tømt ret meget af mit tøjstiv. Jeg mangler dog stadig nogle ting, og så mangler alt det her. Så har jeg fyldt de her 4 IKEA-poser indtil videre. Så det går fremad, men det er godt nok et stort projekt, det her. Hey, det er i dag tirsdag den 25. april, og jeg er ikke stadig med at pakke alt mit lort ned. Jeg har meget mere, end jeg troede. Men i dag der skal jeg altså have nogle af tingene fragtet over til Emil, fordi jeg skal alligevel over til ham, så kan jeg lige så tage noget med. Og så skal vi i flygerfarver og kigge på farver, fordi vi har 3 væg. Vi skal have malet nogle andre farver. Det skal vi finde ud af i dag, hvilke farver sådan det skal være. Og så skal vi forbi og se, om vi kan købe sådan et stativ til et fjernsyn, så det kan stå på jorden. Hugo? Nix. Problemet er, at jeg ikke har pakket, altså sådan, jeg har ikke lagt tøj til side til de næste par dage. Så hvis der er noget, der jeg gerne vil have på, så er jeg bare fucked. Jeg fylder altså sådan noget. Det var noget af mit tøj. Nu skal vi ind i flygerfarver og finde vægmaling. Jeg tror faktisk, jeg er lidt farveblind for at være ærlig. Vi kigger på farverne, og der er sindssygt mange, så det er lidt svært at finde ud af det her. Vi tror, vi har fundet en brun farve.
Ja, som I kan se, så er Emils rum herinde ved at fylde op med pakker og mit tøj nu. Og vores udlejer har faktisk lige ringet i dag og sagt, at vi kan hente nøglerne i morgen. Så det bliver mega spændende. Og så flytter vi ind lørdag og søndag. Så det bliver skide godt. Der er sket nye planer. Vi tager i Power nu for at købe sådan en gulv. Gulvstander. TV-gulvstander til fjernsynet, for det skal vi have. Meget spændende. Første gang vi begge to flyttede ud. Åh nej. Power Laura. Ja, yeah, det er åbent. Det er sådan en her, vi kigger på. Den er fin, den her. Jeg vil gerne starte med en mix teambox. Skal du have et mix? Okay. Det er en spændende dag i dag. Det er onsdag den 27. Nej. April. Nej, den 26. Åh, ja. Onsdag den 26. april, og jeg har lige hentet Emil for arbejde, og nu skal vi overhente nøglerne til vores lejlighed. Jeg troede faktisk, vi fik den i weekenden, men vi får også overtaget den allerede i dag. Og I kommer til at se, når vi lige har overtaget nøglerne, så kan I lige få sådan en empty apartment tour, inden der også er malet og så videre. Ja. Så det er mega spændende. Er dit humør lige nu fra 1-10? 1-10? Hvor spændt er du så? 4. 4. Mener du det? Ja, vi har jo set den før. Vi har ikke set den tom og nymalet og sådan noget. Nej. Jeg er altid på tørlæren her. Jeg er meget spændt. Så, og vi er blevet lejlighedslejere. Nej, vi har fået nøglerne nu. Og nu er det jo pretty much vores. Så det er jo sejrstandsbrud. Og jeg tænker, at I kan lige få en lille sådan empty house tour. Kunne det være sjovt? Så lad os gøre det nu. Go! Så, man kommer ind her. Er døren. Så kommer man op. Yeah. Og så hvis man går til højre, så er det soveværelse. Og farven på det her soveværelse, eller væggen her, den skal skiftes. Det bliver en brunlig farve. Så skal vores seng være her, og så er vi tøjskab hele vejen hen. Hvor at, hvis vi åbner, så er det så smart, at der er lys i. Hvis vi går videre, og vi stadig her i gang, hvor man kommer ind, så går man lige ud, og så kommer man ind til sådan en lille entré og bryggersvær. Og her er der simpelthen sådan en vaskerum og sådan en plads til overtøj. Vi har tørretumbler og vaskemaskine. Og så hvis vi går videre ned, så er der badeværelse her. Ja. Og der er automatisk lys. Og her har vi jo bare verdens lækreste bad. Det kunne man ikke ønske så meget bedre. Her skal man gå i bad, og der er bare en gulvet. Og det hele er meget lækkert. Toilet og håndvask. Og lidt af hvert. Hvordan vil det ske her til mens opvejen er ret dybt, så der kan faktisk være en del. Det er meget luks. Og så bag døren her er der sådan nogle ting på håndklæder. Så kommer vi jo så hen til indgang 4. Og hvis man så går til venstre, så kommer vi ind i køkkenet. Og vi har været den største køkken, så dejligt. Så skal der køkken, og farver på væggen her skal også skiftes. Og skiftes til en grøn brunlig farve, så det bliver lige spændende også. Og ellers har vi bare et lækker køkken, hvor der er mikroovn og ovn og dampovn og køleskab. Skal skiftes ud der køleskab til et med fryser også. Fancy pansy, kogeplader og emplader. Og ja, vaskemaskine og vinkøleskab. Nej. Det er det, Emilie er mest excited over. Og så har vi simpelthen også så fancy, at der er cooker på. Så det håber, vi kan finde ud af at bruge nogle. Prøv at gøre det nu. Skide smart. Og vi skal lige se lofterne. Lofterne er sådan nogle stuplofter over det hele. Hvilket er mega pænt. Har en kæmpe del af charmen. Det er alt andet end nybygde. Og så kommer vi altså ind på køkkenet ind i stuen. Og spisestuen. Her skal der være spisebord. Og sådan nogle forskellige ting. Vitrineskab og billeder. Så er vi lige rullet op. Men der er en vindue. Og så her kommer der også til en ny farve på væggen. Det skal gøre, at der er en beige farve. Og jeg så skal sofa stå her, og fjernsyn, og forskelligt. Og så har vi en radiatorskjuler, og hele monitorhusen. Prøv at se, hvor stort det er. Så det er fantastisk! Hej! Hej! Vi er bare ad på den her empty apartment-tør. Vi har også have udenfor. Det her, det er vores dejlige have, hvor vi har skur og sådan annex og lidt forskelligt, og en dejlig terrasse med sol, med sol på. Så det er lækkert. Vi bliver mega glade for det her. Og vi bliver til lige inde i lejligheden.
Det var altså alt for vores MT Apartment Tour, og for i dag, så skal der også males, og så videre i weekenden, så kommer vi også tilbage. Arh, det var ikke god. Den 30 kroner i bødekassen. Make up. Vi ses på lørdag. Det er altså i dag blevet lørdag den 28. april, tror jeg det er. Hvis jeg ikke tager helt fejl. Og det er altså store flyttedag i dag. Mega spændende. Det er klokken lige nu. 7:30 om morgenen. Måske 7:20. Og jeg har været i bad og lige fået lagt en hurtig makeup. Og så står jeg altså her med alle mine ting fra mit værelse. Og nogle kasser her. Og så skal vi altså til at have min seng ned og gulvtæppe. Og så skal de egentlig bare ud i bilerne. Og så kører vi ellers til Aarhus, hvor vi skal møde Emil også og overhente alle hans ting ved ham. Det bliver en travl dag. Og jeg har bare taget nogle denne bukser på i dag. Og en stram hvid trøje, og så har jeg taget en hvid blisser med. Måske ikke det mest praktiske tøj at flytte i, men det går sgu nok. Og Hugo han sover stadigvæk i Gershuk. Så fik vi vores seng ned af den der trappe. Og så har jeg taget mit tæppe ned også nu. Nu skal vi have tømt hele den her bil. Den er fyldt med seng og alt muligt. Og vi skal tømme min mors bil. Så det er det, vi skal gøre nu i Gersport, mand. Det er mega fedt. Nu er det hele proppet med ting, som I kan se. Og ja, det står egentlig bare rigtig hulter til bulter. Og nu skal væggene males, den her væg skal males, og den grønne væg skal males. Det er din seje far, der maler dem altid. Yeah. Er det den her væg, der skal males? Så vi glæder os til at se, at det bliver mega tryllet om lige om lidt. Den seje maler. Vi er gået i gang med udpakning af køkkenting. Hugo, du kan med på pakkeholdet, ikke også, skat? Eller for meget, ikke? Ja. Nu skal mit flotte bestik vaskes. Det her, det er den smukke brune farve, vi skal have malet herinde på soveværelset. Og altså, der er pap overalt. Skide godt. Wow. Så, kunne du komme og hjælpe mig? Det var på tide. Så er der flytte morgenmad klokken alt for sent. Klokken 1. Og væggen er blevet så pæn, den skal selvfølgelig have en til omgang, men prøv lige at overveje en pæn farve. Og der er kommet lidt mere på plads med køkkenet. Så nu skal vi have noget morgenmad, klokken er blevet 1, og vi har ikke fået noget mad. Så vi, Emil og hans mor har været ophandle morgenmad ind. Mega lækkert. Det er sygt godt vejr. Og så har vi også lige fået at vide, at vores udlejer kommer og sætter nyt køleskab op, fordi at det køleskab vi har nu, der er ikke nogen fryser i, og mig og Emil er meget stor forbruger af fryser, så det kommer der senere. Så er der altså morgenbrød og pøjchokolade. Hvor osten henne? Så en butik, hvor altså, der er billige varer udgået eller et eller andet. Man kan aldrig vide, hvad der er. Så er der kommet ny farve på væggen. Det er virkelig blevet godt. Og wow, er mor kommet? Det er sindssygt flot det der. Jeg elsker farven. Og der er stadig kaos herinde, men vi er altså kommet ret langt herinde i køkkenet. Vi er lige i gang med at få skiftet køleskab. Nu er vi gået i gang med projekt tøj, og det er jo alt mit tøj, det her. Det er skide godt. Silla er gået mega godt i gang her. Og mor også. Wow, det er flot det her, var. Det er I gode til? Ej, det er meget bedre end den grønne der. Hvis ja. Prøv at se, hvor hovedet ligger. Er du glad? Ja. Meget glad. Der er meget, der skal lægges på plads. Og der er også bare lyst herinde. Det er en total tilfælde min. Så er det tid til mad endelig. Nu er klokken også blevet 9. Det fortjener vi godt nok. Mums, mums, mums. Emil, der kom to fjernsyn op på en dag. Tillykke! Og indviger jeres nye tallerkenbestik. Så skal vi altså have aftensmad for første gang her i huset i lejligheden. Wahoo! Sådan en god Hawaii pizza. Ananas på pizza, ikke? Det kan noget. Nej, det er fedt. Se hvad jeg har fået ind ad døren. Den her video er nemlig sponsoreret og betalt af HelloFresh. Lad os unpacke det. Uh-huh.
Her har vi først alle opskrifterne. En asiatisk rejebak, sesampaneret laks, sprød chilikylling, japansk oksekødsbolle og cremet prosciutto pasta. Sygt lækkert. Så det er altså 5 retter her til 2 personer. Alle poserne er der selvfølgelig et mærke og tal eller bogstav, som hører sammen med opskrifterne. Og så har vi alle frostvarerne, eller alle kølevarerne hedder det, som i hvert fald skal være i køleskabet. Og så er sådan nogle her frostelementer i, så det ikke er blevet dårligt undervejs. Så har vi alle de 5 måltider lige her. Jeg elsker HelloFresh, især nu når jeg er flyttet hjemmefra. Så kan det godt være lidt svært med de der måltider, at de finder ud af, hvad man skal lave til aftensmad. Det her med, at vi får leveret alle ingredienser til døren, det hjælper virkelig meget med. At vi får noget mere nærende mad, og så får nogle mega lækre madretter, som er lidt anderledes, end hvad man normalt plejer at spise. Og så har de jo til noget nyt inden på HelloFresh fået hele 28 måltider, du kan vælge imellem hver uge. Så der er altså alt til veganer eller til børnefamilier, dem der gerne vil have mere kød eller mindre kød. Også hvis man ikke er så god til at lave mad, så er det altså genialt, at de har lavet de her mega nemme opskriftskort, hvor der står step for step, hvad man skal gøre. Og det er vist nogle tegninger, så det er totalt genialt. Altså alle kan være med. Selv dem, der ikke kan finde ud af at lave mad, kan være med til det her. Og jeg har selvfølgelig en rabatkode til jer. Den hedder Olivia1199 med store bogstaver. Ellers kan I altså klikke på QR-koden her eller på linket nede i beskrivelsesboksen. Og der kan I altså få 1199 kroner i besparelse på jeres første 5 måltidskasser. Det er altså rigtig mange penge at spare. Og nu vil vi hoppe videre til madlavningen. Du skal vælge en opskrift. Nej! Ja, yeah, det vil jeg altså. Japansk oksekødbolle. Nummer A. Number A. Der er noget pak choy. Der er der en gulerod. Asiatisk mayonnaise. Asiatisk voksovs. Skoleagurk. Løg. Ingefær. Hvidløg. Der er vi sesamfrø. Og white vinegar. Og så smilis. Det er det, der er i den her pose. Der står, at den her opskrift tager 20-30 minutter. Og det første, vi skal have gjort, det er at rive ingefæren. Kog ingefærris. Vi er blevet færdige med vores asiatiske oksekødsbowl, og jeg synes, det ligner meget godt på billedet. Vi har anrettet lidt anderledes, men det ser sygt lækkert ud. Vi glæder os helt vildt meget til at smage dem. Og det var simpelthen så enkelt og nemt at lave. Der var næsten ikke nogen ting, der kunne fuckes op. Emil kunne selv finde ud af det. Selv jeg kunne finde ud af det. Ja, præcis. Og så tog det ikke særlig lang tid. Og nu har vi været mega lækker mad. Det er jo slet ikke det, vi plejer at lave, så det... Så nu skal vi spise. Så er det blevet sandhedens time. Det er meget godt. Synes du ikke også, at den her? Jeg rated den her adresse. I hvert fald 9 ud af 10. Jeg synes virkelig, det er lækkert. Så kæmpe anbefaling at bruge HelloFresh derhjemme. Det er virkelig nemt og nogle sygt lækre retter. Ja, husk at tjekke linket ud i beskrivelsen, hvor I altså kan spare 1199 kroner. Eller tryk på QR-koden her på skærmen. Og så må I ellers bare se videre i min flytteblog. Så vi har altså lige fået leveret sådan et her vitrineskab, og det kan jeg selvfølgelig ikke bære selv og samle selv. Så derfor har jeg mine skønne veninder til at hjælpe mig med at bære det ind. Woohoo! Hej! Vinke, vinke! 54 kilo. Nej. Jo. Det tror jeg. Tager I det bare, Pia? Ej, der. Hvad hedder det? Tak, ja. Og vi er sikre, at det er dem her. Og sådan gør man det. Gang med at tage bord af. Vi har lige fået det her kæmpe, mega pæne plankebord hjem. Det vejer altså 90 kilo det her, så det var Emil og hans chef lige gode til at få bordet ind.
Så nu vil jeg egentlig tage det af, og så skal vi egentlig bare have vendt det rundt. Og så har vi bestilt en masse tæpper. Og jeg tror heller ikke, I har set, at vi har fået et barbord herude, som jeg har samlet. I kan lige få en lille video at filme ud af, hvor jeg samlede den. Efter det, så kom der altså et barbord hjem, der blev leveret, og det skulle jeg selvfølgelig lige samle. Så det så I må prøve at gøre her, ja. Jeg kan sgu godt finde ud af sådan noget der. Altså, jeg tog lige skruemaskinen, og så var det bord samlet. Det var måske lidt sværere, end det så ud sådan. Det gik skide godt. Så nu har vi da fået 3 møbler. Så mangler vi bare resten. Hårdt. Ja, så nu skal vi have vendt det her 90 kilo bord om. Sikker. Så er det oppe. Så mangler vi bare stole, tæppe, sofa, lamper og så videre. Kæft, det ser godt ud. Vi har lige fået leveret vores spisebordstole. Vi har simpelthen også fået leveret tæpper. Vi tog de andre 2 tæpper, vi har bestilt ind i går. Og et af dem er simpelthen for småt, synes vi, til under spisebordstolene. Så det skal vi sådan tilbage, det står lige der. Og så ellers ligger vores tredje tæppe her. Hvilket jeg synes er mega fint under barbordet. Skal jeg bare slippe den med? De her 6 stole. Det bliver spændende. Nu har jeg fået fragtet alle stolebindene ind og stolene. Og så I kan se den her, det her slags undertæppe, der er under bordet. Det var den størrelse, vi havde bestilt tæppet i. Og det er altså lidt småt, synes vi, fordi at når man trækker stolene ud, så går de ud over tæppet. Og det ville vi helst ikke have, at det gjorde. Nu vil jeg prøve at samle stolen, eller bare en af stolene, bare lige for at se. Og jeg har altså lige været træne, så jeg ser, der står en træningscenter og sådan noget. Men jeg simpelthen, jeg kan lige også gå i bad, før jeg har prøvet at se, hvordan det ser ud. Så den sidder der. Ej! Jeg kan drømme den! Hold kæft, hvor ser det godt ud. Jeg har vores lille stol sat op. Vi har fået sofa, og vi er i gang med at sætte den sammen. Vi er noget ret langt. Vi mangler bare lige at stramme den til, og så skal vi vende sofaen om. Sindssygt spændende. Sofa og tæppe og amen. Det har vi ventet på i lang tid, hva? Fundemand. Fuck, det er fedt. Det er vildt fedt. Nej. Det er i dag den 19. juni, tror jeg. Vi er nået meget længere med lejligheden, så jeg tænkte lige, at jeg vil vise de små ting, der er sket. Det er godt nok lidt mørkt i dag, fordi det er meget skyet udenfor, men vi kan lige prøve at tænde lamperne, vi har fået op i køkkenet. Hvordan ser det ud, når man tænder lamperne? Vildt dejligt lige at få noget lys herovre. Og ja, jeg synes, de ser mega fine ud til køkkenet. De passer meget godt til, og de kostede ikke særlig meget. Jeg købte den inde på noget, der hedder Lampeguru. Og så har vi fået 3 krydderurter af min søde søster Emilie, som også pynter ret fint. Og så har vi som sagt fået tæppe, barstol og barbord. Så mangler vi få vores lampe op. Den bliver hængt op her i løbet af ugen, tror jeg. Jeg synes også bare, det er blevet mega dejligt lille spot. Jeg bruger det rigtig meget til, når jeg sådan sidder og arbejder. Så det bliver også rart at få en lampe op her. Og så hvis vi går ind i stuen, så har vi fået tæppe og spisebordstol og spisebord. Og vi har fået sofa, sofabord og tæppe herover også. Ej, men altså, det er så pænt. Vi mangler selvfølgelig stadig lamper og alt muligt, men lige pt. Sådan her, og jeg synes, at det begynder at ligne mere og mere et hjem nu. Herude i entréen har vi også fået et lille tæppe ud, og så har vi fået det her spejl. Kæmpe spejl herinde i entréen. Det mangler vi godt nok lige at få op at hænge. Det er i dag lørdag den 19. august, og min far har været forbi her i lejligheden, så vi har fået sat nogle nye ting op og sådan noget. Så tænker jeg lige, at jeg vil vise jer. For det første har vi fået sat det her spejl op i køkkenet. Og det giver bare sådan lidt mere, og så er det bare mega nice lige at få noget på væggen. Det er det første, vi får op på væggen, så det ser altså mega fedt ud, synes jeg. Så har vi fået den her lampe op at hænge. Mega fint. Det har jeg virkelig haft glædet mig til, at den kom op. Og det ser bare så fint ud med bordet og
det hele. Og så har jeg fået mit spejl her op at hænge endelig. Det har stået på jorden i så lang tid. Og det har været virkelig irriterende, fordi man ikke rigtig kunne åbne skufferne og sådan noget. Så det er bare mega fedt, at det er kommet op at hænge, og det giver bare et helt andet look. Jeg har fået nogle flere små lysestager. Jeg har stillet rundt her på sofabordet, vindueskammen, så det er mega cute. Ja, så vi mangler faktisk mest bare billeder og så lamper herinde, hvilket jeg glæder mig mega meget til. Det skal vi nok få styr på et eller andet tidspunkt. Men det her, det var alt for den her flyttevlog, og så må vi ses i en house tour på et tidspunkt, når alt er på plads.